Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Endelig Jul igen med Gasolin. Det kommer blandt andet til at lyde sådan her. Nu er det endelig jul, jul igen. Det er altså et lækkert lille fingerspilsnummer at kunne fyre op for op til jul. Der er kun fire forskellige akkorder, og der er faktisk kun to forskellige stykker, og du kan altså også sagtens spille det bare med strumming, hvis fingerspillet volder problemer. Så det burde være rimelig overskueligt. Hvis du nu har nogle spørgsmål i løbet af den her lektion, så stik lige ind på guitartid.dk, så håber jeg, at jeg kan løse dem for dig derinde. Og ellers så synes jeg bare lige, vi skal kigge på, hvorfor nogle akkorder vi skal bruge til den her sang. Vi skal bruge en A. Vi skal bruge en D. Vi skal bruge en E. Og så skal vi bruge en A7, som du enten kan tage sådan der, eller sådan her. Nu starter vi lige med at spille stykkerne igennem, så du kan få helt styr på akkordskiftene, og det gør vi med plekter og strumming. Jeg spiller bare på alle pulslagene, og det er sådan set en fin version, hvis du ikke er så meget til fingerspillet. Der er et lille intro på to takters A. Den hopper vi lige lidt elegant over, og så starter vi på verset. Og verset, at der er en lille finte inde i midten, der er nemlig en 2/4 takt, ellers er det i 4/4, altså 4 pulsslag per takt. Men når vi kommer lidt derhen af, så kommer der lige en enkelt takt, hvor man kun skal tælle til 2 i stedet for tælle til 4. Vi gør det ganske langsomt. 2, 3, 4 og... Perfekt. Vi napper lige verset lidt hurtigere, men stadigvæk med strumming. Kommer her. 2, 3, 4. Delen er så smuk med sin julepynt. Minder mig om en drøm. 3, 4. Som jeg havde, sidst jeg blev født. Lige præcis. Og så skal vi selvfølgelig videre til vores omkvæd. Og første gang det kommer, der er der kun 4 takter, men de 3 andre gange det kommer, der er det faktisk 8 takter. Nu starter vi lige med det første omkvæd. Det lyder sådan her. 2, 3, 4 og... Yes. Og de andre gange omkvædet kommer, er det faktisk bare en gentagelse af det, vi har spillet, men der er lige den lille finte, at på 4. takt, altså lige inden vi skal til at gentage, der er det en A7 i stedet for en A. Så den napper vi lige nu alle 8 takter på omkvædet, så synger jeg lidt til. Kommer her. 1, 2. Nu er det rigtig godt. Den eneste lille variation, der er tilbage, det er på det allersidste omkvæd, lige der, når man skal til at slutte, sangen er ved at være færdig. Så i stedet for at holde tempoet og spille på alle taktslagene, eller spille fingerspil hele vejen igennem, så spiller man altså på den sidste halvdel af omkvædet der sidste gang, spiller man bare en enkelt gang på hver akkord, uanset om du spiller fingerspil eller strumming. Så der lyder det sådan her, fra 5. takt i omkvædet. Nu er det... Bare det her på den der A, den lader mig ligesom bare hænge, ikke?
Så har vi faktisk alle stykkerne, og vi har alle akkorderne, og vi har spillet noget strumming, så nu skal vi bare lige kyle plektret og lade os spille noget fingerspil i stedet for. Fordi det er jo et rigtig oplagt fingerspilsnummer, det her, kan man sige. Og heldigvis så er selve fingerspilsfiguren ikke så udfordrende, men tempoet er rimelig højt i gasolinudgaven, så det kan godt være, at der lige kræver lidt kærlighed for at få det derop. Men jeg er sikker på, at du nok skal få ramt på selve figuren. Du skal starte med at sætte din tommelfinger på 5. streng, A-strengen, og så skal du have din pegefinger på 3., langemanden på 2. og ringefingeren på 1. Det er ligesom vores udgangspunkt. De tre nederste fingre, de skal blive hernede på de tre nederste strenge i hele sangen, men tommelfingeren skifter altså rundt alt efter, hvorfor en akkord vi tager. Men nu starter jeg bare lige med at vise dig grundfingerspilsudgaven, kan man sige, eller figuren. Og den er på 8. dele, så vi skal altså spille overslagene ind imellem pulsslagene også. Og så spiller man simpelthen bare tommel, pege, lange, ringe, 2 gange træk. Så lyder det sådan her. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 igen. 1 og 2 og 3 og 4 og... Simpelthen, så det er vores fingerspilsfigur. Som altid, når vi har med fingerspil at gøre, så hjælper det altså rigtig meget, hvis du kan ankre din hånd ind mod gitaren. Det kan være en fordel at gøre det med lillefingeren her, bare ned mod slagpladen eller lige under strengene. Sådan så du er sikker på, at din hånd ikke bevæger sig for meget af det her. Og så koncentrer dig lige om at holde dine fingre så tæt på strengene hele tiden som overhovedet muligt, så du ikke kommer væk med hånden. Og så også, vil jeg sige til at passe på, at du kommer til at hive i strengene. Det skal altså helst være en rimelig blid bevægelse, ellers bliver det svært at få op i tempo. Så når vi er på A, så ser vores fingerspilsfigur altså sådan her ud fra 5. streng. Når vi så skifter til D, så er det eneste, der skal ske med fingerspillet, at vi rykker tommelfingeren ned til 4. streng, nemlig D-strengen, og spiller derfra, ellers er det helt samme figur. Og når vi så skifter til E, så skal vi have tommelfingeren op på 6. streng, altså E-strengen, og ellers spille helt samme figur igen. Og så er der kun A7 tilbage, og der skal vi altså have tommelfingeren på A-strengen, som vi havde i A1. Jeg skal lige sige til dig, at sådan en runde her med de her 4 toner, det er en halv takt. Så de gange, hvor vi har 2 akkorder per takt, der spiller man altså bare en gang ned, og så skifter man til den næste. Men selvfølgelig de gange, hvor vi har 1 akkord per takt, der spiller man så 2 gange, ikke, for at få dækket hele takten. Lad os lige prøve at spille verset igennem ganske, ganske langsomt, så du kan få øvet det her. 3 og 4 og 1 og 2 og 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 3 og 3 og 4 og 1 og 2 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 og
sætte tempoet en lille smule op, fordi det er jo de samme skift, vi har med at gøre hele tiden, ikke? Det kommer her. 2, 3, 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 4 og 1 2 og 3 4 og 1 Perfekt! Så er der bare tilbage at sætte det hele sammen til en lille gennemspilning, fordi nu har vi ligesom fået ramt på alt, hvad der skal rammes i det her nummer. Formen er sådan, at det starter med noget meget, meget små kor, som vi ikke rigtig skal røre ved. Og så når gitaren kommer ind, så er der altså de her to takters A som intro. Og så starter verset, og så er der et kort omkvæd første gang, altså bare de fire sidste takter, kan vi kalde dem. Og så er der ellers vers omkvæd, vers omkvæd, vers omkvæd. Og husk, at vores sidste omkvæd, der strømmer vi bare en gang på de sidste tre akkorder.
Det burde være sådan nogenlunde til at holde styr på, ellers er der som sagt mere hjælp at hente ind på guitartid.dk. Lad os spille et vers og et af de lange omkvæde, fordi så har vi faktisk haft alle skiftene og alle stykkerne, og så kan du altid hoppe ind på hjemmesiden, hvis du gerne vil spille hele versionen igennem, eller finde Gasolins udgave og spille sammen med dem. Lad os prøve, det kommer her. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Rigtig godt. Jeg har ikke så meget mere at sige om det her nummer. Nu kan du selv vælge, om du vil spille en fingerspil, eller om du vil spille strumming, eller hvordan du vil gribe det an. Men uanset hvad, så håber jeg, at du får det rigtig sjovt med at lære endelig jul igen med Gasolin. Og når den tid nærmer sig, hvilket den sikkert gør snart, så må du have en rigtig god jul. Vi ses.